Mine damer og herrer, de fem hurtige med fodboldens Gandalf, fodboldens Harry Potter, fodboldens Brise. Og det første spørgsmål, der bliver vi lidt i den her højtid her. Dit yndlings julenummer. Yndlings julenummer? Ja. Den er svær. Den er svær. Jeg ved ikke, om det er min yndlings, men jeg havde, da Tinka var på sit højeste, var det 20? Var det, da den kom? Eller var det 19? Jeg er simpelthen ikke så god. Men da jeg var til futsal, indendørs fodboldtræning, så kørte jeg sammen med en kammerat hjem, og der hørte vi konstant den der Tinka-sang. Hvordan er den lyder? Det kan jeg ikke huske. Jo, det gør du godt. Jamen, jeg kan ikke huske, hvordan teksten er. Hvordan er melodien? Tinka, tror du, vi kan finde tilbage til magien. Så var det. Og så fandt man ud af... Jeg har ikke sunget den siden. Der var en grund til, at Brise han blev fodboldmester og ikke sanger. 100%. Det næste spørgsmål, der bliver vi lidt i samme kategori. Så er det jul, stadigvæk? Ja. Okay. Yndlings julefilm, nogensinde? For julefilm? Jeg synes, den er sjov. Hvad hedder den? Elf? Elf? Ja. Elf, ikke den her? Ja. Ja, den har jeg set mange gange. Det er meget sjov. Er det Will Ferrell, der med der? Ja. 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 Han er også ham den grønne. Ja, den har jeg set mange gange. Jeg synes, det er meget sjovt. Nu er vi på Pixel TV. Yndlingsspil gennem tiden. Altså computerspil? Ja. Ikke fodbold. Ikke fodbold, og det er ikke andet. Computerspil. Nej, computerspil. Jeg har spillet meget FIFA. Så har jeg også spillet GTA. Synes jeg også var sjovt. Ja. Altså, det var, jeg har spillet mest FIFA. FIFA? Ja. Det er vel også meget nærliggende. Jamen, spiller jeg Spider-Man på et tidspunkt. Det synes jeg faktisk var rigtig, rigtig sjovt. Ja. En af de gamle versioner. Det der med at rende rundt i byen og spindelvæv der. Det synes jeg er meget sjovt. Det er sjovt. Og foregår det så på en PlayStation eller PC? Det var faktisk PC til at starte med, og så blev det selvfølgelig PlayStation senere. Ja. Så er det yndlings-app. Hvilken app er den, du bruger allermest eller mest glad for? Ja, nu lever jeg jo på de sociale medier, så det er jo klart, at YouTube, Instagram og Facebook bliver brugt rigtig meget. Snapchat bliver også brugt rigtig meget før. TikTok nu også. Men hvad der er favoritten? Mm-hmm. Altså man kan sige, YouTube-appen bruger jeg jo egentlig ikke så meget. Jeg bruger computer, når jeg skal uploade. Så det er egentlig ikke, fordi jeg er så meget på YouTube som sådan. Altså Instagram er nok den, der bliver brugt mest. Ja. Også fordi vi skriver også sammen på Instagram, så der bliver skrevet rigtig mange beskeder via Instagram. Så jeg tror nok, det er der, jeg bruger. Nu har vi talt yndlingsspil og yndlingsapp, men yndlingsgadget, stykke elektronik af enhver slags, hvad kunne det være? Gadget, yndlingselektronik? Ja, det er jo telefonen. Jeg filmer jo også rigtig meget, når vi er ude at træne og noget, så den telefon bliver brugt rigtig meget. Ja, men prøv her. Nu skal du have en gave, inden vi slutter af. Nå ja, og du, jeg har lige glemt. Du tænker, at det her... Jeg har ikke taget nogen med til dig. Nå, så ses vi juleaften. Den er faktisk specielt udvalgt til dig, den her. Fordi med din granitkrop, det er også derfor, jeg sådan sidder og retter mig op, fordi jeg kan se, vi har sådan en tv-skærm derovre, så kan jeg se, jeg ligner Jan Mølby på sin... sådan det er ikke bare fint, du har købt dem for livets høje. Ja, måske. Jeg skal åbne nu. Ja, ja, præcis. Det er ikke en, jeg skal tage med hjem under træet. Nej. Der ses vi jo. Det her, det er fra en dansk fyr, der hedder Jan Okulander. Han har lavet det her Nialaya, som er sådan en smykkevirksomhed, som holder til i Los Angeles, som er, i øvrigt, dit armbånd her på. Og, så er det armbånd. Jeg tror, at det der kan du sådan set både bruge som halskæde armbånd. Jeg har smuk kigget lidt. og så tænkte jeg bare... Præcis, hvad hedder det? Jeg tænkte bare, at når du står i Dubai, for eksempel, med din kreditkrop, så vil jeg klæde dig godt med sådan en halskæde. Det tror du simpelthen vil være... Det tror jeg. Men jeg kan ikke få den overhovedet. Nej, du skal åbne den.